Call of Duty er tilbage med et brag, og det er forbandet underholdende. Så kort kan det siges, og hvis du vil have den helt korte version, så kan du allerede nu springe videre. Men hvis du vil høre lidt mere om det nyeste spil i Call of Duty-serien, så se med i min anmeldelse lige her. Jeg har spillet mere eller mindre samtlige Call of Duty-spil fra det originale Modern Warfare og så altså frem til nu, men som rigtig mange andre, så synes jeg altså, at luften er gået betydeligt af ballonen over de seneste par spil i serien. Specielt har jeg savnet singleplayer-elementet, som blev sløjere og sløjere, og i sidste spil i serien altså var helt forsvundet. Samtidig med det, så var det også lidt som om, at de tiltag med sci-fi elementer, alternative våben og jetpacks og alt muligt andet lige har ikke rigtig ramt plet og gav de samme fede oplevelser som tidligere i serien det er der rettet op på nu, og i det nyeste spil, som navnet også meget tydeligt viser, er det altså en tur tilbage til guldalderen for Call of Duty. Vi er tilbage i nutiden, om end en lidt alternativ en og slagsen, men det er mest af hensyn til historien i spillet. Og hvis du stiger, du kæmper. Jeg er det første nye tiltag er, at vi har singleplayer-delen tilbage, hvilket er rigtig lækkert at se. Personligt har jeg med stor fornøjelse spillet næsten samtlige singleplayer-kampagner i Call of Duty-spillene. Selvom det ikke nødvendigvis er drevet af dybe og skældsættende historier, og kvaliteten af dem har varieret en del hen over årene, så har det været let tilgængeligt og ikke mindst underholdende spil. Plottet i det nye spil her er den klassiske kamp imellem godt og ondt, dog her med en masse moralske og etiske gråzoner. Og jeg vil altså ikke gå alt for meget ind i detaljer for historien, men lad jeg opleve den selv, for den er bestemt værd at spille igennem. Det er en moderne historie centreret omkring stormagters indbyrdes kamp, som kommer til udtryk både igennem terrorangreb i Londons centrum, og en frihedskamp i et fiktivt, mellemøstligt land. Det er en rå og brutal historie, og den advarsel om vold, der kommer hver gang man starter sit singleplayer-spil, er bestemt ikke bare for sjov. Call of Duty Modern Warfare er ikke for sarte og både uskyldige og tilmed. Børn bliver altså fanget i krydsilden i den brutale kampagne, som man spiller igennem her. Historien er ikke den dybeste, men den fungerer rigtig godt som et bagtæppe, som spillets actionsekvenser kan spilles op af. I sidste ende er det netop de dele, og måske knap så meget historien, der er styrken ved Call of Duty, hvilket altså også har været tilfældet tidligere. Helt i klassisk Call of Duty-stil er det et meget lineært spil, så det er altså langt fra de open world-spil med en stor og verdensomspændende historie, der former sig efter spillernes valg, og det synes jeg ærligt talt er en god afveksling. Man bliver i stedet for en del af en hæsblæsende actionfilm med en længde på omkring 5-6 timer, alt efter hvor mange gange man dør undervejs. Det hele er dog utrolig godt skruet sammen, og jeg endte altså med at sidde tilbage og have lyst til mere, da historien den sluttede. Du følger flere forskellige karakterer igennem spillet og oplever tingene fra deres del af historien, hvilket giver en god variation i de forskellige versioner, man kommer igennem, men stadigvæk formår at være bundet rigtig fint sammen. Der er også gensyn med fanfavoritter som Captain John Price, der er tilbage med et brag i det her spil, og med ham følger også andre gode klassiske elementer fra den originale Modern Warfare-serie. Så der er lækre sniper missioner med dig og Price, der gemmer jer i skyggerne, og muligheden for at lade døden regne ned fra himlen fra en kamphelikopter undervejs. Det er i det hele taget en god tilbagevendelse til den formel, der virkede så forbandet godt i Modern Warfare i sin tid. Det er lækkert at se det genskabt i det nye spil her, som bygger fint videre på den verden med små hints og henvisninger hele vejen igennem. Singleplayer-delen er ubetinget den bedste, jeg har spillet i et Call of Duty-spil i lang tid, og det er en, som jeg sagtens kan se mig selv spille igennem flere gange. Team death match. Enemy in the Weapons hot. Det, der fylder mest med Call of Duty, er selvfølgelig multiplayer-delen, og her er posen altså også blevet rystet lidt i forhold til de sidste par spil i serien, og resultatet er efter min mening blevet rigtig godt. Helt på samme måde, som de har gjort i singleplayer-delen, er det i multiplayer også et retur til det klassiske setup. Så væk er de sci-fi-elementer, som vi har set tidligere med jetpacks, som man kunne springe super højt og løbe på væggene. Det er mere realistisk og nede på jorden, hvis man altså kan sige det, om de er alligevel ret hæsblæsende kampe, man kommer ud i i multiplayer. Den generelle hastighed på spillet er blevet sat en anelse ned, og det er selvfølgelig dels fordi, man ikke længere har de her tekniske hjælpemidler, som betød, at man kunne løbe hurtigere og springe højere, men også til dels fordi, det tager længere tid at sigte ned ad geværet eller se igennem dit skåb. Og samtidig så dør man også noget hurtigere end tidligere, og det sammen med de andre ting ligger altså op til, at man tænker sig lidt mere om, og ikke bare stormer frem over stepperne med geværet forst. Det vil der helt sikkert være nogen, der synes er et skridt tilbage, men personligt kan jeg rigtig godt lide det, og det giver en mere realistisk tilgang til spillet, som jeg i hvert fald sætter stor pris på. Der er stadigvæk et væld af forskellige modes, man kan spille, og hvilken man synes er den bedste, er nok meget en smagsag. Der er selvfølgelig den klassiske Team Deathmatch, men også mere objektivbaserede modes som Headquarters, Hardpoint, Domination og Search and Destroy. Men der er altså også lidt nyt under solen i form af for eksempel Cyber Attack, som er lidt en omvendt capture the flag, hvor de to hold skal finde en EMP detonator og herefter bringe den over til modstanderholdets base for at ødelægge deres datacenter. Gunfight spilles af to hold af to personer på meget små kort, og alle starter med nøjagtigt det samme sæt af våben og udstyr, og så går det ellers ud på at få ramt på det andet hold. Og våben og udstyr skifter tilfældigt imellem nogle af runderne, og man skal altså hele tiden på den måde forholde sig lidt anderledes til tingene. Og endelig så er der Ground War, som er Call of Duty-versionen af Battlefield, hvor det er større hold på større kort, og hvor der også er køretøjer og andet udstyr, man kan bruge undervejs. Det er noget mere kaotisk og kan virke ret uoverskueligt, hvis man ikke spiller sammen med nogen, som man kender for at kunne koordinere sin indsats en lille smule. Det er sjovt og underholdende, men det når altså ikke helt op på siden af Battlefield i graden af storslået og episke kampe. Og samtidig så er det altså ret begrænset med kun to kort at spille på indtil videre i hvert fald. En stor del af Call of Duty multiplayer er selvfølgelig også at samle XP for at kunne låse op for nye våben og evner, men selvfølgelig også gøre det samme for de enkelte våben for at kunne få nyt tilbehør til dem undervejs. Det fylder stadigvæk meget i det nye Call of Duty, men heldigvis er det hele PT spilbaseret. Der er ingen microtransactions eller indhold gemt bag en betalingsmur. Det vil sige, at man kan altså ikke købe sig til store fordele ved bare at smide penge efter spillet, for det hele skal låses op ved at spille spillet og bruge de forskellige våben undervejs. Og der er utrolig meget, man kan låse op for, og det giver en dejlig tilfredsstillende fornemmelse, stille og roligt at kunne se tingene dukke op efterhånden, som man spiller spillet. Man kan tilpasse sin spilstil igennem valget af tilbehør til sit våben, som kan påvirke forskellige ting som hastighed, nøjagtighed og en hel masse andet. Og det kan så også suppleres af feeds, som kan underbygge tilbehøret på dit våben eller give dig andre fordele. Det hele fungerer rigtig godt, og for våbennørderne derude er der altså masser at kaste sig over i den del af spillet. Og jeg har allerede brugt ret lang tid på at sidde og tilpasse våben og prøve forskellige kombinationer af tilbehør af for at få det bedste resultat. Og den sidste brik i det puslespil er Field Upgrades, som er en evne, der kan give dig forskellige boosts med mulighed for fx at blive sværere at høre, når du bevæger dig rundt på kortet, give dig en lille recon drone eller muligheden for at smide ammunition til dig eller dit hold. Og Field Upgrades har en cooldown, som så varierer alt efter, hvilken evne det er, du vælger. Jeg har testet spillet på en PC med en Intel i9 9900K, 32 GB DDR4 RAM og et RTX 2080 Ti grafikkort på en 100 Hz ultrawide skærm med en opløsning på 3440 x 1440 Så jeg har haft nogle af de bedste forudsætninger for at nyde spillet i fuld drag. Modern Warfare ser forbandet godt ud, specielt hvis man har muligheden for at skrue op for detaljerne og gøre brug af RTX-belysningen i spillet også. Heldigvis så skiller det dog også rigtig fint, så selv på maskiner uden helt så mange hestekræfter, som jeg har testet det på, så er det stadigvæk et smukt spil. Call of Duty Modern Warfare er helt klart et af de spil, der er med til rigtig godt at vise, hvad der er af muligheder med moderne PC-hardware. Karakteranimationerne er utrolig veludførte, og det sammen med den generelle høje detaljegrad i spillet er altså med til at give en utrolig god oplevelse. Jeg oplevede desværre et par bugs undervejs, men heldigvis var de fleste af dem ikke i selve gameplay-delen af spillet. Af en eller anden grund, så lader det til, at der er problemer med at få menuer og cutscenes til at virke ordentligt, hvilket jeg synes er lidt spøjst. Startskærmen i spillet hakker og fryser på vej ind i spillet nærmest hver gang, og det samme sker indimellem med de cutscenes, der er i singleplayer-delen. Billedet fryser i kortere eller længere perioder, mens lyden fortsætter. Og herefter forsøger billedet så at indhente, hvilket kun lykkes indimellem, og så er man ellers tvunget til at se resten af cutscenen igennem med lyd og billede uden at synke, hvilket er ret irriterende. Men overordnet set, så er det altså irritationsmomenter, men heldigvis ikke noget, der påvirker spillet, når man først er i gang med missionerne. Jeg oplevede en enkelt gang undervejs en bug, hvor nogle af mine NPC-følgesvenne i en mission pludselig mistede hovedet rent grafisk, men det var altså relativt kortvarigt. Og ellers har jeg et par gange også oplevet, at teksterkvaliteten på nogle elementer i spillet pludselig blev rigtig dårlig at se på. Men bortset fra de problemer, der var med cutscenes imellem missionerne, så var det altså kun bugs, jeg oplevede kortvarigt, og de var af visuel karakter og ikke noget, der forstyrrede spillet som sådan. Og jeg oplevede på intet tidspunkt nogen bugs eller problemer i spillets multiplayer del, hvor det selvfølgelig klart ville have været noget mere frustrerende. Ellers så var ydelsen i spillet super solid med en stabil framerate på mit system, der lå mellem 80 og 100 fps, alt efter hvilken mission eller map jeg spillede på. Lyden er et kapitel for sig selv, som fortjener stor ros, og hvis man har mulighed for det, bør man helt sikkert spille Modern Warfare på et solidt surroundanlæg, eller med et rigtig godt headset, for der er altså kredset for detaljerne her. Og det er alt fra miljøet omkring en til tilfredsstillende lyde på din og din våben, brugte patronhylster, der falder til jorden omkring dig, og kuglerne, der flyver hen over hovedet på dig i kampen. Lydbilledet er i den grad med til at trække dig ind i handlingen, og man kan også bruge de lyde, som omgivelserne og ikke mindst modstanderne laver for at få overhånden i en kamp. Der er også indbygget små ordvekslinger imellem dig og dine holdkammerater i multiplayer, som automatisk gør opmærksom på fjender, hvis de spottes tæt på dig, eller hvis en holdkammerat passerer forbi dig. Call of Duty Modern Warfare er et lækkert spil, som ser tilbage og tager nogle af de bedste elementer, der i sin tid var med til at gøre Call of Duty-serien til noget helt særligt. Tingene bliver pusset af og tilpasset til moderne tider, og der tilføjes tilpas meget nyt og anderledes til, at spillet virker som et frisk pust stadigvæk. Singleplayer-delen er den bedste i mange år, og selvom jeg gerne havde set den var lidt længere, så er det stadigvæk den bedste action-fps-oplevelse, jeg har haft i mange år. Multiplayer er tilfredsstillende og underholdende, selvom man ikke er hardcore elitespiller. Og tempoet er blevet justeret lidt som sagt, og det giver muligheden for et mere taktisk spil, som giver det hele en god vinkel. Teknisk set med grafik og lyd er det svært at sætte en finger på spillet, som lyder og ser fantastisk ud. Der er nogle små interne elementer, der ødelægger en ellers god helhedsoplevelse, men de er som sagt heldigvis mest isoleret til cutscenes og lignende omkring missionerne, og ikke noget, der påvirker gameplayet seriøst. Så vi lander med en endelig karakter på 9 for et solidt spil, der i den grad sender Call of Duty ind på banen igen med en smuk udførsel og nye tiltag, der fungerer. Så skal vi bare krydse fingrene for, at Infinity Ward og Activision fortsætter med at udvikle nyt indhold til spillet i form af maps og ikke ender med at drukne det i lootboxes, in-game køb og microtransactions. Jeg håber.